Så bare at have et perspektiv med næste kærlighed i dyreriget, det var Kristus, der kun kunne manifestere den absolute suveræne næste kærlighed i kød og også i blod. Så siger han, jeg har meget mere at sige her, men vi kan ikke tage imod det, men faren Gud vil sende talsmand den hellige ånd, og han vil tage af mit og give til jer. Og der siger det tredje testamente, som er rød tråd igennem hele verden i 60 år, ja, det er det tredje testamente. Og det er jo næste kærlighed i endnu højere og mere gennemgribende form, nemlig alkærligheden i kosmos, kosmiske analyser. Så det var det. Og så, så vil jeg høre, er der nogen, der har brug for nogle kommentarer, spørgsmål, eller skal vi bare holde pause? Og jeg vil lade det her stå, så kan I sådan skrive lidt ned, hvis der er men der er spørgsmål, eller hvad? Skal vi ikke tage pause, så tage spørgsmål bagefter? Ja. Det kan vi også starte med spørgsmål. Ja, starte med spørgsmål. Okay.